Vi tager sådan en grillmørbrad her. Og der er det rigtig, rigtig vigtigt, at når man tager den ud af æsken, at man lige vipper den ud over lige så stille. Sammen. Så har vi sådan en mørbrad her, som nok kan ses, så kan man sådan lige tage fat med fingrene. Ja, vi venter. Og det er meget, meget vigtigt, at vi lige husker at vaske fingrene. Jeg tror, hvis der også er den er ved at være varm. Man kan lige stikke nallerne ned i så vipper vi lige den her krabat over her. Er det vigtigt, at man bevarer roen og kontrollen over grillen og ikke går i panik. Og værsgo, så er det bare at vente en halv times tid. Så er det en god idé lige at give den et minut på hver side til at starte med. Så vender man den op på tredje gang, og så får den lige 10 minutter. Ja, og så er der vist ved at være gået endnu et minut, og så skruer vi det lidt for den. Og vender. Ja, og så når man står herude og ikke lige har nogen håndvask i nærheden, og man skal vaske fingrene, så er et rigtig godt tips lige at stikke nallerne ind under grillen. Det er vigtigt til en middag, at når man skal hælde op på 3 glas, så skal de røre hinanden. Ja. En fin årgang 1883 dansk vand med citrus. Som I kan se, intet spildt vand. Ja, og så ser det ud til, at den krabat har fået op. Så er tricket lige at lægge den over på sådan et sølvpapir der. Så folder vi det til. Husk at have rigeligt med sølvpapir, så man kan få lukket helt for den. Ellers så kan man altid lige tage et ekstra stykke. Så lader vi den krabat stå der. Noget coleslaw fra Flensted. Så har vi noget kartoffelsalat med purløg. Med helt gode. Og kålsalat med creme fraise. Det er så godt. Og så selvfølgelig hjemmelavet salat. En rigtig god grilltang. Ellers så kan man hurtigt komme til at tabe maden. Så er det også utroligt vigtigt, at vi går hen og tjekker kødet bagefter. Og vi har en god kvalitetskniv til at skære det ud med. Sådan en kniv. Den går simpelthen lige fluks gennem det hele. Der er ikke mange dækker med det. Og lige at se det stykke håndværk der. Ja, som I kan se der, så er den fuldstændig rå og slet ikke klar til brug endnu. Så den får lige en tur til. Sorry.